skete der med den der kæde? Den ville ikke være med mere. Nå, den er flækket, eller hvad? Eller hvad hedder sprunget? Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad der er sket. Jeg håber, vi kan få den af hjulet igen. Det er svært at sige. Skal vi stille tilbage derovre i motoren? Vi lister den lige den. Vi gjorde et forsøg i hvert fald. Nå, men der ligger ekstra fedled ind i... Perfekt. Så det er også en brug. For helvede. Nå, det tager hele natten at komme derop. Ja, kommer lidt længere hver gang. Jeg hængte du op herude i kulden. Det er minus 8 grader. Det var også en lille smule koldt i nat. Godmorgen. Er I kolde varmen? Ja, ja. Det er en sovebord, den er bare lidt frossen udenpå, på grund af alle fysene. Ja, okay. Fordi ja, det der ligger her, det laver også på sovebordet. Pas på ovnen, den er varm. Ja. En rigtig god morgen, kan jeg se. Der er luft til armen. Det er rigtig koldt, og motoren vil ikke, som vi venter. Ja, nu kører vi. Det er så 17. forsøg. Vi vil ikke lige have sådan en klap. Det kan den bare slet ikke. Take 17. Take 17, ja, cirka. Vi har givet den 2 gange æter. 3 gange æter. Vi har nok brugt en god times tid indtil videre på at få startet bilen. Som I kan se, så har vi prøvet et lille russisk trick, hvor at man varmer bundkarret op på bilen. Vi overvejede at lave et bål nede under den til at starte med. Men det bliver nok i anden omgang, hvis gasbrænderen ikke kan varme op. Det virkede sgu ikke rigtigt, så nu prøver vi på den lidt kedelige måde. Det er at skubbe den i gang. Skub! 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 Nu er vi klar til vores store startforsøg på eneste. Det er nok den eneste chance, vi får, fordi det går ned ad bakke her, og så begynder det at gå op ad bakke på den anden side. Så har vi lige en taske. Det er mine. Det er bare rød i dag. Yes. Jeg skal ikke spørge, hvad jeg skal lægge ud, kan jeg? Jamen, vi skal det hele med. Og dem her på ryggen. Vi skal ikke gå ned på udstyr. Nu skal vi i hvert fald op og klatre på det der oppe. Det bliver super spændende. Der skulle være en masse flotte vandfald, som er frosset. Altså, fortsæt 100 meter Over en lille bakke. Det er vel deroppe, vi er oppe nu, er det ikke det? Vi er til venstre på en knap synlig sti. Ja. Der stod knap synlig, ikke? Ja, det er godt. Så er det her. Så har vi fundet den usynlige vej. Så skal vi bare derop. Når Aske har smidt sit